Morgen alle sammen. Nu begynder Ramadan igen, nu begynder alt det sjove. Og min iPad er gået skøre, så er jeg også aldrig på fjernsynet. Eventyr nu, du skal med afsted nu. Der er det så betagt og god babanger for at give lidt. Hør det helt i vandet kan, sukker knæde. God dag, og det er fordi min iPad går i skrive, så tager jeg lige her på den. Og når jeg får den tilbage, så kommer jeg på igen med iPad'en.